Rikke og Sille snakker og fortæller gakket og sjovt. Rikke og Sille, helt ærligt, helt ærligt. Helt ærligt. Helt ærligt. Nå, Sille. Nå, Rikke. Vi skal lave afsnit 3 nu. Det skal vi. Siger vi afsnit eller episode? Har vi nogensinde snakket om det? Nej, det har vi ikke. Det er vel egentlig det samme. Nej, er det det? Det ved jeg ikke. Afsnit og episode, det er vel det samme. Ja, episode ikke sådan lidt mere. Nej, jeg ved det faktisk ikke. Jeg føler ret meget, det er det samme. Nå, det er også irrelevant. Hvad skal vi snakke om i dag? Eller i den her. Vi skal nok snakke om mere. Ja. Vi skal snakke lidt om kurser. Det er ret fedt, du stiller mig et spørgsmål, og så er jeg sådan, hvad men det er skal fordi, vi du snakke sagde, om i dag? Nej, men det var... Nå, hvad skal vi snakke om? Så siger du det. Vi skal snakke om kurser. KFUM, spejderkurser primært, tænker jeg. Og, det ved vi i hvert fald mest om. Det ved vi jo ret meget om. Det med at være stab, og det med at være deltager, forskellen. Og måske også, at jeg i hvert fald ved, at der sidder ret mange derude, spejdere, som er yngre, som helt vildt gerne vil i noget stabsarbejde. Mm. Noget med, hvordan filen kommer lige ind i det der stabsarbejde. Det tænker jeg også, der er ret mange, der faktisk godt vil have et svar på, om det bare er at kende en, der kender en, som kender en, som kender en. Ja. Men først, Sille, så er vi jo nødt til at address elefanten. Ikke godt. Men den anden elefant i bilen. Vi sidder jo i en bil. Ja. Min bil. Rikkes bil. Familiecontaineren. Familiecontaineren. Rikke har ikke nogen familie. Eller det har dog ikke familie. Men hun laver ikke familie lige nu. Hun laver ikke familie. Det leger hun ikke, nej. Men det er fordi, vi er på vej ned på Havnsøde Spejdercenter. Ja, kæmpe spejdercenter. Hold da op, det var nordjysk sagt. Spejdercenter. I Kolding. Eller uden for Kolding. Ja. Men der skal vi ned og lave noget så spændende som til årsmøde, som er sådan generalforsamling for hovmændene, som er for dem, der ikke ved det, så det er de frivillige nede på Spejdercenteret. Ja, de bliver kaldt hovmænd. Ja, faktisk. Ja. Der skal vi ned, og derfor så tænkte vi, at vi lige kunne optage et podcast på vejen, når vi alligevel var i bilen. Men skal vi kun derned på grund af et møde? Eller skal vi lave noget andet? Ja, for det, nej, vi skal bare derned på grund af møde. Vi skal bare derned på grund af møde. Jo, altså, det ved jeg ikke, hvad det siger. Vi skal stå i bar. Nå, jo, men det er jo en del af mødet. Det er jo fordi, at i morgen, så er der sådan en tema-aftenfest, hvor at, vi har fået lov, eller det er mest mig. Jeg står for baren, så jeg har købt ind til en masse seje undervandsdrinks, fordi det er temaet. Ja. Og så skal dig og Gustav hjælpe med at stå i bar. Det bliver sjovt. Vi har lavet t-shirts. Det bliver fedt. Det gør vi gennem på i en podcast på vej hjem til dem, der ser med på kamera, kan se vores seje t-shirts. Ja. De ligger lige i bagagerummet nu. Så. Ja. Men vi er i hvert fald på bunden. Vi er i hvert fald på bunden. Ja. Og det bliver forhåbentlig pisse sjovt. Nå. Det har jeg heller ikke. Rikke, hvordan er det med det der stabsarbejde? Nå, Sille, hvorfor kører han så langsomt? Jeg kan ikke lige koncentrere mig. Det er godt nok mærkeligt. Er det da. Lige et øjeblik. Vi er på tur. Hold da op. Altså, kunne vi køre det, vi må? Nej, det kan vi ikke. Ej, jeg føler, han provokerer mig lidt. Ret meget langt. Vi optager ligesom. Vi er lige ved noget. I forstyrrer vores podcast. Skal jeg sige nummerpladerne, så kan vi udstille dem? Ja. Nej, altså bro, okay, så trækker jeg ind, som man skal. Ja, det er sådan, man kører. 975. Kan du se? Så trækker man ligesom ind, når man har overhældet. Der er et trailer. Ja, og så trækker man ud igen. Kan se? Så du det? Spørg lige ham foran det. Nej, du skal ikke pege det. Du må ikke pege, fordi det ser de. Hej. Goodbye dog. Og så trækker jeg ind igen, fordi jeg har overhældet. Ej, nu overhælder han dig igen. Nå, godt. Kan du koncentrere dig nu? Prøv lige at sige det igen. Stil spørgsmålet igen. Nå, Rikke. Hvordan er det nu med det der stabsarbejde? Hvordan det er med stabsarbejde? Ja. Altså, hvordan man starter? Eller hvad jeg har lavet? Eller hvad skal vi snakke om først? Men skal vi tage sådan en... Hvordan kommer man ind i stabsarbejde, hvis man helt vil gerne med det? Hvordan man kommer ind i det? Ja. Hvordan bliver man en del af en stab? Jeg tror, det er... Uden at være en pestilens. Uden at være en pestilens. Det kan man. Ej, det kan man godt. Jamen, der er mange måder. Eller med mange måder. Så der er i hvert fald nogle forskellige måder at gøre det på. Man kan sige,
den, som alle altid nævner og altid siger højt, det er jo, at man skal kende nogen, som enten kender nogen, eller selv laver noget. Og det er jo sådan set også lidt rigtigt. Men hvis nu man ikke kender nogen, der kender nogen, eller... Ja. Det kan være ret svært at lige kende de rigtige og vide, hvem det er, man skal kontakte. Det tænker jeg i hvert fald. Det kan være sindssygt svært. Og jeg tror, man skal lidt selv tage ansvar for det også på en eller anden måde. Altså sådan det der med... og det er svært at få... Men hvis nu vi spørger, hvordan startede du... Hvad var det allerførste kursus, du var stået på? Kursus? Ja, spejderkursus. Det var et Roland 2. Det var et Roland 2. Hvordan kom du med? Blev du spurgt, eller henvendte du dig selv, eller hvordan kom du egentlig med til at lave det her i staben? Jeg blev spurgt. Du blev spurgt. Men jeg kendte, det var så en fra min klan, som var kursusleder. Den ene kursusleder. Ja. Så hun spurgte mig, om jeg ville søge køkkenet. Jeg var ikke så gammel. Jeg tror, jeg var 16 eller 17 eller sådan noget. Så hun spurgte, om jeg ville hjælpe i køkkenet. Ja. Det ville jeg gerne. Og det var ude på det famøse Flammested, som vi også snakkede lidt om i sidste episode. Ja. Så det var også et sted, jeg kendte, fordi dengang der var jeg også allerede meget ude på Flammested. Ja. Men hvis jeg sådan tænker tilbage til, hvordan jeg sådan begyndte at lave noget, hvis jeg sådan lige skulle hoppe et step længere tilbage, det tillader jeg mig lige at gøre, selvom du ikke spurgte. Så startede det faktisk med, at jeg deltog som deltager, som man jo er, når man deltager. Ja. På til DM i Spejder. Med min patrulje. Jeg var igen, det var nok lige omkring samme tidspunkt, der var jeg også 16-17 år. Så jeg havde sådan regnet ud, at næste gang var jeg for gammel til at deltage, fordi man måtte ikke være over 18. Ja. Og så var jeg sådan, hvad gør man så? Fordi det havde jeg syntes var mega sjovt. Sådan det der med at komme ud og være på poster, og jeg så mega meget op til dem, der stod på posterne, og sådan tænkte, ej, det ser sjovt ud. Jeg vil også være sådan en, der står på en post. Du ved, det kunne være vildt sjovt, og det kunne... og allerede dengang tænkte jeg også, ej, det gad jeg godt at stå for. Jeg vil gerne være den, der stod med pinden og bestemt. Ja. Og det tror jeg, det var der, mine tanker begyndte at starte med det, for jeg har aldrig rigtig selv været på kursus. På det tidspunkt havde jeg ikke været på noget kursus. Nej. Så skrev jeg faktisk til ham, der stod for DM i Spejder. Fordi det var en, jeg sådan havde mødt flere gange. Jeg havde set ham før, vidste godt, hvem han var. Det var Tobias Simonsen, som er forperson nu, hedder det vel, i vores hovedbestyrelse, KFM-spejderne. Ja. Som jeg så skrev til og var sådan, hey, nu er jeg blevet for gammel til det her. Og det så bare mega sjovt ud, det jeg lavede, fordi det var ham, han stod for det, så jeg tænkte, det må være den nemmeste at skrive til. Og var sådan, hey, hvad gør man nu, hvis man gerne vil lave mere spejder, og man godt gad at stå på sådan nogle poster, og hvad gør man? Så startede han med at være sådan, har du været på ulk? Ja. Og så sagde jeg, hvad er ulk? Fordi jeg vidste ikke, hvad det var. Ulkernfisk. Ulkern, det vidste jeg heller ikke, før jeg kom på ulk. Jeg er ikke så fiskekendt. Nej, okay. Jeg skulle have været fra Hirtshals. Jeg skulle man skulle have været fra Hirtshals, det gjorde jeg. Ja. Men nej, så var han sådan, jeg synes, du skal starte med at tage på ulk. Og jeg har faktisk været 16, fordi at man skal være 17 dengang for at komme på ulk. Ja. Så jeg skyndte mig hjem og undersøgte det og spørge min gruppe, hvordan kommer man på ulk? Og der var der så et sommerulk, så jeg kunne komme afsted. Sådan, det ved jeg ikke. Altså det var et par måneder efter DM i Spejder. Ja. Fordi så var jeg blevet 14 dage før kurset. Og så var jeg jo lige gammel nok til at komme med. Ja. Så tog jeg på ulk. Og det var sådan lidt sådan, det startede. Fordi så fandt man jo sådan lidt ud af, hvad er det egentlig, der er af kurser, og hvordan hænger det der sammen, og hvad er det? Ja. Så det var første gang, jeg mødte kurser. Og så var det jo så, at hende fra min gruppe lavede et Roland 2, og så spurgte hun, om jeg ville være med. Ja. Og jeg begyndte at komme ud på Flammested som frivillig. Var med til at prøve at starte den der frivillige gruppe op derude. Ja. Og så kom der jo bare flere og flere tilbud, når man var med en gang. Så blev jeg spurgt igen året efter, om jeg ville være med igen på Roland 2. Og så blev jeg spurgt om et diamant, fordi jeg mødte dem nede på uddannelsesweekend, og de manglede folk i ferien efter. Og jeg var sådan, det ville jeg da gerne, det lyder sjovt. Jeg vidste ikke lige, hvad diamant var. Og sådan udover, hvad jeg lige havde hørt om det. Ja. På ulk. Så that's how I started. Spændende. Det var overhovedet ikke det, du startede med at spørge om, faktisk. Du startede med at spørge om, hvordan andre kommer med. Kan du så ikke prøve at fortælle, hvordan du kom med? Jamen... Eller sådan kom i gang. Jeg har jo lidt en anden ikke synsvinkel, men jeg har jo lidt andet... I konfirmationsgave, der fik jeg jo
Det var sådan noget, vi gjorde i vores gruppe. Det ved jeg ikke, om man gør i flere grupper. Jo, jeg har hørt om det i flere grupper. Min gruppe er begyndt på det efter, at jeg er blevet for gammel, så jeg tror, det er sådan blevet en ting. Så fik jeg et gavekort til et Roland 1. Det havde jeg faktisk været på. Bare glem det. Jeg havde hørt fra nogle af de ældre spejdere i gruppen om Roland 1 var the shit. Og der kunne man bare møde nye andre mennesker og sådan noget. Så mig er afsted på Roland 1. Ja da. Og så allerede der begyndte man ser jo lidt op til staben. Det gør man. Ja. Man synes, de er ret seje, fordi at, det er de voksne. Så derfor begyndte man jo allerede så tidligt at tænke over, ej, sådan vil jeg være en dag. Og så tog jeg på Roland 2 og Diamant og Ulk. Ja. Og så faktisk, da jeg gik på efterskole, lige inden jeg skulle på Diamant, så manglede de folk til at lave PL. Så det var Leo, der var kursusleder dengang. Ja. Så han skrev til mig, om jeg ikke kunne tænke mig at være med på, til at lave PL. Så var jeg sådan, jo, jeg var kun 16, så jeg synes, jeg var ret ung, men man siger ikke nej til det, fordi det gør man ikke. Fordi det gør man ikke. Det gør man bare ikke. Det gør man ikke. Så var jeg sådan, jo, mega fedt. Det blev desværre aflyst. Jeg kan ikke huske, hvorfor det aldrig blev afholdt. Det var lang tid, eller ikke lang tid, men det var det på grund af corona? Jeg sad lige og tænkte, jeg skulle lige til at spørge dig, var det på grund af corona? Fordi Det man kan sige, jeg. det var i hvert fald en periode, hvor ting blev, så var det nok. Ja, det blev ikke aflyst i 19 af corona. Corona, det var først sådan i december måned, at det sådan, jo, startede i 19. Det var først i 20, det kom til Danmark. Fordi jeg var... Ja, lige meget. Lige meget? Jeg har i hvert fald oplevet, at PL... Corona-snakken tager vi i den her. Jeg har i hvert fald oplevet, at PL det blev aflyst 2 gange. Før. På grund af corona. Ja, okay. Så det blev aflyst, så var jeg sådan ærgerlig, så fik jeg alligevel ikke, men jeg var alligevel sådan, havde snakket lidt med dem, fordi vi har haft nogle uddannelsesweeker ude på Flamstedcenteret, hvor jeg havde mødt nogle af de andre, og så året efter spurgte de mig igen, om jeg ville være med. Det vil jeg så også helt vildt gerne begynde at planlægge. Der blev det også aflyst. Og så spurgte de mig året efter. Der fik jeg så lov til at afholde det. Wow. Det var fantastisk. Og så, det var Roland, nej, P2. Ja. P2, jeg var med til. Og så synes jeg bare, det var mega fedt. Og så var der nogen, som skulle afholde et kursus på Humlemosen. Eller var det Moselund? Det kan jeg ikke ved huske. Jeg ikke. Det er lang tid siden. Men der var jeg lige færdig på efterskolen. Og så var der... Jeg kendte overhovedet ikke nogen fra den stab, men der var en, der skrev til mig, at hun havde hørt godt om mig, så hun ville høre, om det var noget, jeg var interesseret i. Og jeg var sådan, sødt. Ja, det vil jeg da helt vildt gerne, fordi det siger man ikke nej til, når det er sådan, at de første par kurser, man laver. No. Så der lavede jeg Roland 1 i 21. Ja. Og så har det sådan set bare taget fart. Så, som det jo gør. Så jeg vil sige, at det er også sådan lidt svært, fordi jeg blev også spurgt, om jeg ville lave kurser, fordi nogen havde opdaget mig. Og det Jeg har da også hørt i dag fra nogle af dem, som var i stab på mit Roland 1, at de har da tænkt, at hun skal nok komme til at lave kurser engang. Og derfor har de så spurgt mig, fordi de tænker, at det er noget potentielt i. Så jeg tænker, hvis man helt vildt gerne vil lave kurser, så hvis man altså ikke har lavet en pestilens, som man virkelig har lyst til nak 8 gange i døgnet, men bare har lavet det, man skulle, og virkelig haft en fed tid, så tænker jeg, at chancen, hvis man skriver og spørger, om de kunne bruge et stabsmedlem eller kender nogen, så tror jeg, at chancen for, at de siger, ja, ved du hvad, det vil vi godt prøve. Og så måske, når man starter med at lave kurser, så er det i rollen som køkken eller blæksprut, fordi det er eller første, materiale. Ja, materiale. Eller sådan, ja. Ikke så meget som tuscher eller... Nej, der er vel kun tuscher tilbage. Instruktør. Ja, instruktør også. Så jeg tror, man kan måske godt være med til at lave nogle enkelte aktiviteter og instruktioner og sådan noget, så det er jo fedt. Og det er jo bare at sige det højt, så at det vil man gerne, hvis det er det, man godt vil. Men jeg tænker, man skal være lidt, altså sådan, selvom man tænker, ej, jeg gider bare ikke stå i køkken, så er man nødt til at være sådan, jo, det gad jeg mega godt, mega fedt. Fordi så kommer man til at snakke med nogen, og de kommer til at kende dig bedre. Så kan det være, at de laver et kursus, hvor de tænker, vi kunne godt lige tænke os at have Rikke med, eller Sille med. Og en helt anden ting er, at personligt, så satte jeg vildt meget pris på, at jeg havde været i sådan en rolle først, og sådan oplevet spejderverden, eller sådan kursusverdenen, sådan før at jeg sådan for 11 år brugte en masse tid og kræfter på det. Sådan det der med sådan at vide, hvordan man planlægger, sådan sidder med til de der planlægningsmøder, sådan se alt, hvordan det fungerer, inden man sådan selv kom i det, fordi så tror jeg, så synes jeg i hvert fald, jeg var i hvert fald virkelig glad for sådan at have oplevet det på en anden måde til at starte med.
Det kan jeg godt forstå. Altså, jeg blev jo smidt direkte. Jeg havde lavet PL som det eneste kursus, så blev jeg smidt direkte ind i en tutorrolle. Men så kender man også godt lidt det der med planlægningsprocesser og sådan noget. Men der er alligevel bare meget forskel på et weekendkursus og et helt ugekursus. Jo. Så jeg føler, at de enkelte processer minder jo meget om hinanden. Og bare den der sådan, med lige at have tænkt, okay, hvordan er det lige? Men enig, der er meget forskel. Det er der. Og jeg tror også, der er mange, der bliver overrasket. Især hvis man sådan går fra kun at have lavet weekendkurser til at lave ugekurser. Hvis man ikke lige... Kom lige en tysker. At man går fra at lave weekendkurser til ugekurser. Og man godt kan blive overrasket over, hvor meget man er på sådan en uge. Altså især når man står på kurset. Sådan, jeg har da i hvert fald oplevet det før. Altså med sådan min medstab. At man godt kan mærke på dem, at de er sådan, wow, hold da op, det er godt nok. Ja, man er godt nok på i løbet af sådan en uge, når man er tutor og instruktør og også laver alle tingene indimellem. Ja. Men det er fedt. Det er altså, nu jeg siger lige noget på vegne af dig. Ja. Altså, vi elsker det jo lidt. Ja. Vi elsker jo at lave kurser. Selvom man måske bander og svogler over det ret mange. Ja, det var lige til tyskerne. til tyskerne. Altså, det er jo ikke noget imod tyskerne. Det var bare lige ham specifikt, der kørte lidt i vejen. Ja. Nej, altså, jeg elsker i hvert fald at lave kurser, og det er meget, meget sjældent, jeg siger nej til at lave et kursus, hvilket også kan være ret problematisk nogle gange. Prøv at fortælle mig en kurser, du skal lave i år. Eller i hvert fald, som du tænker, du skal lave. Vi kan lige opsummere mit kursusår. Altså, har du ikke 3? Nu skal du bare vide. Jeg starter med, at jeg skal lave PL. Nej, okay. Så skal jeg lave, så er jeg med i Nudstaben Nord, fordi det er til uger. #reklame. #reklame for Lige Nud. Tak, sponsoren. Måske. Vi håber. Ja, så PL Lige Nud. Så skal jeg lave Roland 1 på Humlemosen. Roland 1 på Port Arthur til sommer. Humlemosen var i påsken. Hvad er Humlemosen? Er det også på Roland 1? Ja. Jeg tror faktisk, det var Roland 2. Nej, de har lavet det om i år til Roland 1. Hvad ved jeg? Roland 1 til sommer på Port Arthur. Forhåbentlig. Jeg håber virkelig. Diamant på Torpede her til efteråret. Ja. Og så håber jeg da også, at hende der, hun inviterer mig med til Scoop igen. Selvom det ikke er et spejderkursus, men det er stadigvæk, det kræver noget planlægning, og det er et mega fedt spejder. Det gør simpelthen ikke. Ja, så det kræver nu har rigtig jeg meget sagt planlægning. det. Ja. Så nu er det i hvert fald officielt, at du godt vil være med. Jeg vil godt være med. Jeg ser lige, om jeg gider. Ja. Kom an på succesen podcasten. Ja. Vi skal have 2 followers. 2 følgere på Spotify, som jeg kommer med. Jeg har hjælp. Mor, følg nu. Ja, mor og far, følg. Ej, så jeg tror, jeg ender med at lave 5-6 altså kurser, events, sådan, Og jeg vil også sige, man skal også huske at gøre det, mens man har lyst. Ja. Altså sådan, jeg kan i hvert fald huske, jeg havde lige en periode, efter jeg havde været givet årsspejder, ja. Hvor altså sådan, jeg blev virkelig spurgt tit, om jeg ville være med. Ja. Og der var jeg nødt til at prioritere, hvad for noget jeg havde tid og overskud til at lave. Det var sådan, så blev man spurgt både om sommerferie og Kristi Himmelfart, og der tror jeg, der begyndte jeg for eksempel at prioritere sådan, hvad er det lige, altså sådan, hvorfor laver jeg kurserne? Jeg begyndte sådan at sige ja til nogen, bare fordi, at jeg følte, at jeg skulle sige ja. Det skal man også huske, selvom du siger det modsatte. Så skal man også huske, at man skal sige ja, fordi man føler, at man kan. Fordi hvis man går ind i et kursus, og man ikke rigtig har lyst til det, så kan det godt blive sådan lidt... Ja. Nu bruger jeg lige ordet whack. Ja. Altså ens indsats bliver lidt mere whack. Ja, og så laver man heller ikke... Altså sådan, så giver det ikke de andre lyst til at invitere dig med en anden gang, præcis. Hvis du halter så man skal også... Man må også godt tænke over, hvad man siger ja til. Hvis man faktisk virkelig ikke har lyst, så skal man måske ikke gøre det. Nej. Bare fordi man føler, at man skal sige ja. Men man kan også sige nej på en god måde. Man kan jo sige... Det kan man. Ej, hvor lyder det mega fedt, og jeg gad vildt godt at lave kursus. Men jeg har sgu ikke lige overskud lige nu, men please spørg mig næste gang. Eller sådan, man må gerne... Måske ikke skrive please. men man må godt... Ja. Man må godt sige nej, men det er også fedt at sige ja. Ja. Altså jeg tror især det er vigtigt, hvis man er allerførste gang, man skal lave et kursus eller der skal man i hvert fald have en ja-hat på. Der skal man helt sikkert have en ja-hat på, selvom man tænker, jeg vil bare gerne være tutor. Så skal man starte et sted. Ja, enig. Og så når man har lavet 2-3, så gør man det pissegodt på det første kursus, man laver, og så ser sin medstab det, og tænker, vi skal lige huske ham til næste gang, vi laver kursus, eller hende. Og så kan det være, at man får en besked i sin indbakke, hvor der er sådan, hey, vi laver det her, vil du være med? Og så er man ligesom i gang.
Præcis. Og så deler vandene sig hurtigt, fordi så kan det være, at nogle af dine medstabs, de er med i en anden stab, og så siger de, hov, vi mangler en, ej, jeg har en god en. Ja. Og så ryger man rundt i mange, man får helt vildt stort netværk på den måde. Ja. Ja, altså for eksempel, nu skal jeg jo lave Roland 1 på Humlemosen. Og jeg kender kun sådan en i den stab, jeg skal lave med. Men alligevel går jeg bare ind og er sådan, de skal lære mig at kende, enten om de vil eller ej. Det er lidt ærgerligt for dem. Men, jeg har også lidt ondt af dem. Ja, det har jeg selvfølgelig ikke. Men altså, der var jeg sådan, det vil jeg sgu da egentlig gerne lave et kursus. Også selvom man ikke kender dem, altså man kommer til at kende dem. 100%. Det er ikke sådan, at man bare sidder og kigger på hinanden i et stenere lokale, fordi du har ligesom den her fælles ting med, at du skal lave en fucking fed uge for nogle unge spejdere. Ja. Så det er et fælles drejemål, man har. Ja. Når du hører den her lyd, så skal du klippe det ind. Gå lidt siden nu, sommer. Inden vi lige går for godt i gang med at snakke om kurser, nu snakker vi om KFUM-spejdernes ungdomskurser. Vi kommer nok til at bruge nogle ord som for eksempel Roland 1. Ja. Kan du måske, what is this? Ja, Roland 1 er et kursus for unge spejdere. Højst sandsynligt det første kursus, ugekursus i hvert fald, at spejderne tager på. Det er fra alderen 13 eller 12, det kan jeg ikke huske, hvad det er sat ned til. Ups. Det er i hvert fald deromkring. Deromkring 12-13 år til 15 år. Hvor at det gælder om at finde sig til stede, finde sig på plads i en patrulje. Det handler meget om patruljearbejde, bygge en lejr, alle de der spejderfærdigheder. Fordi det er måske den første lejr, de skal på uden gruppen. Så de bygger mega fede for det meste lejrpladser og sover i telt, laver mad over bål, uden så meget hjælp fra staben, altså de voksne. Og så det her med patruljen, den skal de bare lære at arbejde i, så de kan gå hjem og give det her patruljearbejde, de har lært videre til gruppen derhjemme. Så det er faktisk bare spejderfærdigheder. Hvis nu vi lige skulle gøre det helt undskyld, jeg må ikke sige idiot-proof. Hvis nu vi skulle gøre det helt rookie, hvad er en patrulje så? En patrulje er et hold, en gruppe af primært 5-7, alt efter hvor stor gruppen er, mennesker. Så har man højst sandsynligt en patruljeleder, en patruljeassistent. Patruljelederen leder flokken, gruppen, holdet, uden at lede det helt. I hvert fald den, der ligesom går forrest og tager nogle valg. Patruljeassistenten hjælper til, sørger for, at alle er med osv. Og det her hold, det kalder man patrulje inden for spejder. Så på Roland 1, der vil man skifte patruljeleder og assistent, så alle får lov til at prøve det. Så det er sådan set bare små grupper hold. Som ligesom er dem, man sådan snakker mest med, og dem, man sådan løser opgaver sammen med, og sådan primært, ikke? Det er de hold, du tager ud på løb i, du tager, laver aktiviteter i og sådan noget. Det er sådan set, det kalder man en patrulje. Ja. Fedt. Andet, Nej, jeg tror, det var fint nok. Hvad så med det der Roland 2-regel? Ja, så Roland 1, det er ligesom det første. Ja, så kursus, kommer Roland 2. Så kommer Roland 2, som oftest, ikke? Og det er så et lidt anderledes kursus. Det er lidt mere teoretisk. Så der går man lidt mere i dybden med, nu har vi jo lige uddybet, hvad patrulje betyder. Så sådan noget med patrulje, hvordan man fungerer og laver den bedst mulige patrulje. Så sådan noget med kommunikation, ledelse, sådan en intro til ledelse. De er jo ikke så gamle. Ja. De er jo kun lige måske et par år ældre, end hvad de har været på Roland 1. Ledelse, konflikthåndtering, sådan det der med at være sikker på, at alt er godt. Så det er ligesom sådan en overbygning til det, men hvor man så får lidt teori med på samme tid med, at vi jo, altså i hvert fald KFUM-spejderne, de fleste spejder, tror jeg, lever højt på learning by doing. Så er det også noget af det, vi bruger meget tid på, når vi laver sådan nogle teoretiske kurser, at de sådan får noget viden, og så er de ude at bruge det, og sådan. Så er det ligesom det, man bruger ugen på. Og så er der selvfølgelig stadigvæk masser af plads til hygge og netværk og hvad der ellers er. Altså det er et indendørskursus? Det er et indendørskursus. Der sover de ikke i telt. Så er de lækre dejlige køjsing? I hvert fald på Flammested gør de. Ja. Det tror jeg ikke, der er så meget mere at sige om Roland 2. Så snakkede vi også lidt om diamant og diamant ekstrem. Måske man bare lige, du kan sætte nogle ord på sådan dem begge, sådan lidt i en. Det er diamant ekstrem er en overbygning af diamant. Så man har diamant, og så har man diamant ekstrem, som lidt hårdere. Ja. Men det er et meget fysisk aktivt kursus, hvis man kan sige det på den måde, hvor man skal ud og teste sine grænser, finde sine grænser, og på ekstrem gå over sine grænser.
På Diamant, der arbejder man mest i patruljen, hvor man måske skal ud og gå en lang hike. Man skal lave en masse fede ting. Man skal ligesom prøve at samarbejde under pres i patruljen. Nu har vi lært at arbejde i patrulje på Roland 1 og 2, og på Roland 2 har vi lært om konflikthåndtering. Alle de her, hvordan man takler, hvis der opstår nogle situationer i patruljen, hvordan man håndterer det her. Det skal man lidt ud og afprøve, kan man godt sige, på Diamant, hvor at man måske presser den her patrulje lidt mere, end man har gjort på de forrige kurser, for at se, om samarbejdet stadigvæk står, når man er presset. Ja. Ja. Fedt. Så har vi Ekstrem, som ikke rigtig arbejder i... Som godt er den ekstreme udgave. Ja, arbejder ikke rigtig i en patrulje, men det presser mere individet. Altså, Ja. men det er ret hardcore. Der skal man gerne gå over sin grænse, når man har fundet den. Der stopper vi ikke, der fortsætter vi. Ja, så det er sådan set bare Diamant, bare ekstremer. Ja, Ekstremer. der kommer over. Diamant ekstrem. Ja. Fedt. Ja, vi nævnte også Ulk, som var dit. Nu sidder jeg, som om jeg har en mikrofon. Vi stoppede den lige igen. Ja, vi nævnte også Ulk, som var det første ungdomskursus, du var på. Og det sidste. Ja. Nej, det er ikke det sidste. Jeg har været på Roland 1 for voksne også. Ja, men det er jo ikke et ungdomskursus. Okay, undskyld. Jeg var stadigvæk ret ung, vil jeg sige. Okay. Jeg er på alder med den alder, I har nu, eller sådan noget. Ej, Gustav. Det er du, ung. Ej, mest Gustav. Men du har været på Ulk. Jeg har været på Ulk. Hvad går Ulk ud på? Ulk kan man jo starte med at sige, at det står for ungdomslederkursus. Og så har man jo faktisk allerede uddybet, hvad det er. Ja. Det vil jeg sige var måske overbygning til Roland 2, som vi lige har fortalt om. Her lærer man så i modsætning til sådan, at det der med sådan at lede og kende patruljen, så Ulk handler meget om, at man også skal lære sig selv at kende som leder af en patrulje, men også bare sådan generelt. I hvert fald mit Ulk. Jeg tror, der er forskel på den. Og så lærer man en masse om planlægning. Det gør man også på Roland 2, men sådan det der med sådan, man går lidt mere i dybden, og det bliver lidt større, og man får ligesom, det er sådan lidt mere, ja, igen, en overbygning. Så alt det, man lærer på Roland 2, får man endnu mere viden om. Så ledelse, konflikthåndtering, planlægning. Ja, det tror jeg. Og så for mig var det jo bare vildt fedt at møde kursusverdenen. Jeg var sådan helt, spændende. Ja. Og der mødte man jo igen en stab og var sådan, det vil jeg gerne. Ja. Så, Der kommer en babubil! Der kommer en babubil. Der kommer 2 babubiler. Jeg tror, det er en falkbil. Wow. Men der er 2. Wow. Hvad er forskellen så på at være stab på et kursus, hvorimod at være deltager på et kursus? Hold da op, et dybt spørgsmål. Ej, jamen, altså, jeg vil jo sige, at der var ok meget forskel. Det kommer også an på, hvad kursus og hvor gammel man er selvfølgelig. Mm-hmm. Men sådan generelt set, så som deltager, så er man der jo for, at man skal lave netværk, få nye venner, tror jeg, man vil sige, i kursussprog. Jeg tror ikke, man vil kalde det netværk, men det er det jo lidt. Ja. Når man bliver ældre, finder man ud af, at det er ens netværk. Ja, virkelig. Men i hvert fald så få nye venner, have det sjovt og sådan den del, hvor man som stab skal man i hvert fald ikke have nye venner, og man skal i hvert fald ikke have det sjovt. Nej, det skal man også. Det skal man jo virkelig også. Man skal i hvert fald have det sjovt. Det har man også, hvis man er i den rigtige stab. Ja. Og det er man oftest, føler jeg. Men jeg vil sige, når man ikke selv deltager på kurser mere, og man er stab, så savner man også lidt, at man ikke skal tænke over. Fordi når man deltager, så får man jo bare at vide, du skal møde her klokken det. Fedt, ja. Så gør vi alle det, så skal vi ud på en mega fed aktivitet. Så man behøver ikke rigtig at forberede noget, man skal bare være i nuet. Hvor man som stab, du har et helt program, du skal følge. Du skal sørge for, at din patrulje har det godt. Altså du skal sørge for, at der ikke er kæmpe konflikter i din patrulje, hvis du er tutor. Hvis du er materiale, skal du have alle materialerne fundet og klar til tiden. Køkkenet skal sørge for at lave nok mad. Mad til tiden. Ja, lige præcis. Og instruktører / tutor, dem der har aktiviteterne eller instruktionerne, de skal jo sørge for at have det hele klar, have fundet alle materialerne, være der til tiden, måske lige have gennemgået det med hinanden, stille op. Altså der er så mange ting, man ligesom skal fokusere på, at der er i hvert fald en masse forventninger til en på en anden måde, end når man er deltager. Og hvis man som deltager måske har en dårlig dag og bare tænker,
ej, det magter jeg bare ikke det her. Så kæmper man sig igennem det forhåbentlig, eller man sætter sig ud. Men som stab, så er der bare ikke sådan rigtig plads til, at du kan have en dårlig dag, fordi de her deltagere forventer så meget af dig, at altså uden at sige det, så forventer de jo, at det er et fucking fed aktivitet, eller et fedt kursus, du har lavet. Ja. Så der er ret meget pres på ens skulder, uden man sådan tænker over det. At man helst vil have det noget, de går hjem og snakker godt om, i stedet for at de går hjem og siger, den der aktivitet eller det der kursus. Fy foran. Jeg tror også, at den helt store forskel, og måske også mindsetet med sådan det der, hvorfor man er der. Ja. Og sådan, det man, altså sådan, jeg ved godt, at man kan jo godt sige sig selv, selvfølgelig er der forskel på, hvorfor man er der, når man er stab og når man er deltager. Ja. Men sådan, i hvert fald for mig, så når jeg er stab, så er jeg der også fordi, at jeg er der, fordi jeg vil udvikle, og jeg vil gerne lære nogen noget, og jeg vil gerne sådan være med til at give noget, hvor man som deltager, der kommer man jo bare for at så have det sjovt og få en oplevelse. Sådan. Ja. Og der er der sådan en helt anden pres på, at man vil gerne give dem den oplevelse også. Og man vil gerne være den, der har været med til at... Sådan, det kunne være fedt, at om 10 år, at nogle af dem, man har været stab for, siger, at det var faktisk Rikke eller Sille, der ændrede det for mig. Fordi at de gav mig sådan en mega fed oplevelse, da jeg var på Roland eller Diamant eller whatever, vi nu laver. Ja, lige præcis. Det vil man jo gerne. Ja. Ligesom vi sidder og siger, at den her person var den, der ændrede det for mig, eller så er det jo fedt, at man, hvis nogen kan sige det om en, det vil man jo gerne, tror jeg. Det vil man altså. Jeg vil i hvert fald gerne. Så det tror jeg. Hvad med, nu startede vi jo med at snakke om, sådan, hvordan man bliver stab, og vi snakkede om, hvordan vi er kommet ind i staben. Hvad kan man ellers gøre? Har du nogle andre forslag? Sådan, vi snakkede om, at vi for eksempel begge to er blevet spurgt egentlig, men vi har også altså det der med, at man har givet et godt indtryk på et kursus. Og altså sådan personligt for mig som kursusleder, når jeg har været det, så har jeg, altså der holder jeg også øje med deltagerne. Jeg kigger ligesom du er blevet sagt, at man har set dig. Det vil jeg også gøre med folk. Når jeg har nogen på kursus, nogle deltagere, så siger jeg, okay, dig skal jeg lige huske, fordi en dag, så får jeg brug for at spørge dig, om du vil være med i en stab, fordi du kan det. Du bliver god som stab. Ja. Hvor man selvfølgelig også godt kan mærke, man kan også godt nogle gange opleve det modsatte. Så man tænker, okay, så skal du i hvert fald lige arbejde med noget, hvis du skal nå derhen. Ja. Jeg ser det ikke ret tit, men det er nogle gange inde på KFM-spejdernes Facebook, nogle andre grupper, hvor der bliver lagt et open call ind. Vi mangler køkkenfolk, vi mangler en tutor. Så er der måske en kursusleder, der søger det her. Så skal man bare være hurtig og så skrive en besked. Gør opmærksom på en selv. Ja, velformuleret. Måske lige skrive, hey, jeg har været på alle de her kurser, jeg kunne godt tænke mig at arbejde med det her, og det føler jeg kunne være fucking sejt. Altså, det gad jeg mega godt. Og så er det bare tør at sende den der besked og være sådan, hvis han siger ja, så er det mega fedt. Hvis han siger nej, så prøver jeg bare igen næste gang. Altså, bare fordi man får et nej nogle gange, så skal man virkelig ikke tabe modet, fordi det kan jo være, at de har fundet en, som de allerede kendte, eller en, der arbejdede i et køkken til hverdag. Så... Eller en, der bare havde skrevet før dig, så man skal ikke vente sådan. Nej, det behøves man også ikke. Hvor man kan... Ja, det kunne også være, at man hører om, han skal være kursusleder på det her Roland 2, så kunne man jo lige smide ham en besked. Eller hey, hvis du kommer til at mangle. Ja, hey, hvis du mangler en, så husk lige mig. Jeg kunne mega godt tænke mig at prøve at være tutor eller i køkken, eller materialegud på dit kursus. Helt sikkert. Så kan det være, eller så er jeg sikker på, at personen har skrevet dig bag øret til, hvis de står og mangler. For det hænder tit, synes jeg, at man lige pludselig står og mangler en, fordi der er en eller anden, der har været nødt til at melde fra på grund af et eller andet alvorligt. Altså ikke bare lige sådan, jeg er sygagtigt. Nej, men helt sikkert. Og så er det tit, man lige står i sidste øjeblik og er sådan, hvad gør vi? Og så smider man et open call, og så er det der, man byder på. Det kan så gå den ene vej, eller det kan gå den anden vej. Ja, men altså i det mindste, så har man gjort noget. Ja, lige præcis. Jeg ved også, nu snakker jeg mest igen som den, der har stået for et arrangement. Så har jeg også oplevet nogle gange, at der er nogen, som er gode til at komme hen og sige, hej, jeg ved ikke, hvem jeg skal sige det til, men nu siger jeg det til dig. Jeg synes, det kunne være vildt fedt at være stab til sådan noget, eller det her. Ja. Og så kan jeg plejer at svare, jeg plejer at svare, mega fedt, at du siger det. Det husker jeg lige. Og nogle personer vil jeg så huske, hvis det var nogle af dem, som jeg også selv havde tænkt, du kunne måske godt på sigt blive stab. Ja.
Jeg vil også sige, at det kan nogle gange være en lidt farlig vej at gå. Ja. Både fordi man kommer sådan lidt anmæsende måske på et tidspunkt, hvor man måske ikke lige skal, eller sådan, man ved ikke rigtig lige, hvad der sker på det tidspunkt, måske i staben. Jeg tror i hvert fald, man skal have noget situationsfornemmelse. Ja, men at det man ikke, i hvert fald, altså jeg vil anbefale, at hvis man gerne vil sige til den, der lige har stået for et arrangement, hey, husk mig, det er bedre, at man kommer hjem, og så finder dem enten en mailadresse, eller finder dem på Messenger, og skriver til dem, hey, tak for en fed uge. Jeg synes, det kunne være vildt fedt at lave et arrangement. Hvad kan jeg lige gøre? Kan du huske mig til en anden gang, eller er der nogen, jeg kan skrive til? Du ved, sådan på den måde gør det i stedet for, for jeg tror, det har større effekt. Fordi det er sgu det, altså som kursusleder, eller eventleder, eller hvad man nu har været, så kan man sgu ikke huske for det første alle folks navne, og for det andet, så kan man ikke huske alle dem, der kommer og siger det. Altså hvis der lige er 7, der kommer og siger, hey, jeg vil gerne være med i en stab. Man kan ikke huske alle, og så bliver man bare måske lidt glemt i mængden. Det vil jo også være ærgerligt, så måske jeg man tænker også bare der sidste dag, deltageren er fucking træt, det ved jeg ikke, om man må sige, bip-træt. Man må i hvert fald gerne sige mega meget. Træt. Man kan sige meget, eller? Nej, mega, fordi man er over det kodylt niveau. Ej, kodyl. Deltageren er træt, og staben er også helt smadret næsten, er jeg sikker på. Nej, jeg er faktisk 100% sikker på det. Det er jeg også pænt sikker på. Og det er også så er det måske bare ikke lige der, tidspunkt. man skal komme hen selv og stå og være ved at falde i søvn og snakke til en stab, der er sådan, ja, jeg husker dig. Og så husker man ikke noget. Hvis man har en tutor, kan det være en idé. For eksempel på et Roland 2 kan man godt sige det højt, sådan at det for eksempel altså sådan, til sin tutor. Fordi at tutoren kan måske også bedre huske dig som altså sådan individ, end den, der lige står for det, måske kan. Ja, men ellers så lige kom hjem, træk lige vejret, vent et par dage, smid en besked afsted, fordi så er du både fået sovet ud og er velformulerende. Og man har ofte en eller anden kontaktvej. Altså sådan, så kan man om igen finde en mailadresse på kursuslederen. Ja, ind på i et deltagerbrev. Eller ja, lige præcis. Så kan man lige smide en besked og skrive tak for et fedt kursus. Jeg kunne faktisk simpelthen godt tænke mig at afholde det her. Og så, hvordan gør man det? Eller kan jeg komme med næste gang? Eller whatever. Find en god måde at formulere det på. Ja. Ikke skrive whatever. Ikke skrive, hey, du eller mig kursus næste år. Mig kursus næste år. Dig mig, hvad siger du? Jeg skal snart tisse. Jeg skal også mig. Jeg har også siddet og tænkt det. Så det... Men vi er også snart færdige med den her, tænker du ikke det? Jo, det tænker jeg. Jeg tænker, vi har været godt rundt omkring. Jeg tænker, at vi har snakket om, hvad forskellen er, hvad kurserne overhovedet er, hvordan kommer man ind i en stab, og forskellen på stabsarbejde og deltagere. Og vi har også givet et crash course i KFM-kurserne. Lige præcis. Jeg synes, vi har været godt omkring. Slag. Men vi ved ikke, hvordan det fungerer i andre kurs. Jeg ved i hvert fald ikke. Jeg ved heller ikke, hvordan det fungerer hos DDS'erne. Der må I lige finde en DDS-podcast. Ja. Eller et eller andet at lytte til. Jeg ved, de har noget, der hedder Puff, som lyder ret federe end Roland. Fordi Roland er også et klaver, vil jeg godt lige informere om. Man kan også hedde Roland. Det er simpelthen så mange muligheder. Ja. Der er Puff. Der er også en drage. Den magiske dragon. Fedt. Nå, jeg tænker, vi har været rundt omkring, Rikke. Ja. Mest fordi nu skal vi tisse. Det tænker jeg. Ja, jeg tænker også, at vi snart skal tisse. Ja, så hvordan er det, vi plejer at slutte? See you later. Alligator. See you soon. Kalkun. See you around. Crocodile. Hej hej. Hej.